Så stiller den på det, som den skal være på, og så skal jeg have stukket mig her i maven. På landsplan har 320.000 danskere, som Ejner Eriksen her, diabetes 2. Alene i hovedstadsregionen er der 73.000, der har sygdommen, og dertil kommer, at mere end 200.000 danskere slet ikke ved, at de har sygdommen. Og derfor kan diabetes 2 med rette betegnes som en folkesygdom. Da jeg fik diagnosen af lægen, der satte min kone og mig os ned, og så sagde vi, hvad er det, vi vil lave om på vores liv? Og det, vi lavede om, det var, at vi begyndte at spise flere måltider. Vi begyndte at spise bedre mad. Behandling af diabetes er temmelig kompleks og individuel, og kræver derfor et særligt engagement fra patienterne, der dagligt skal føre dagbog og lægge livsstilen helt om, som Ejner Eriksen har gjort det. Og blandt andet vende sig til daglige indsprøjtninger, der dog hører til undtagelsen for diabetes 2-patienter, der for de flestes vedkommende kan undgå det. Konkret er det muligt at udskyde behovet for indsprøjtninger, hvis man passer den orale medicinske behandling. Stiller den på det, som den skal være på. Men det er ikke altid lige nemt for alle diabetespatienter, viser tal fra Ministeriet for Sundhed og Forebyggelse og Region Hovedstaden. Det er en dyr sygdom, og det er en problematisk sygdom at behandle, fordi den kræver patientens egen medvirkning. Det er en livsstilssygdom, og det, der egentlig er hjørnestenen i behandlingen, det er, at patienten selv deltager i sygdommen og forsøger at lægge sin livsstil om. Diabetes 2 er forbundet med en massiv social slagside, hvor de fleste patienter har lavt uddannelsesniveau. Og blandt borgere med ikke-vestlig baggrund ser det værre ud. Her er andelen af patienter næsten dobbelt så stor, og er man patient uden et vist uddannelsesniveau, har man samtidig større mulighed for at miste tilknytning til arbejdsmarkedet, og har desuden en overdødelighed i forhold til andre patienter med samme sygdom. Det er de praktiserende læger, der passer hovedparten af de her patienter, og derfor er det utrolig vigtigt, at man har et godt samarbejde med de praktiserende læger, og det gælder også for regionens side af. I et nyt samarbejde går Region Hovedstaden sammen med Københavns Universitet og MSD Danmark om at skabe initiativer, der skal forbedre folkesundheden i Region Hovedstaden, der helt konkret skal klæde de svageste patientgrupper med diabetes 2 på med målrettede initiativer. Det, jeg forventer af den her aftale, det er at få udviklet et rigtig godt og tæt samarbejde med farmaindustrien og med universiteterne om at løse nogle konkrete problemer for en masse mennesker. Hvis vi kan blive bedre til at udrede og behandle en gruppe af patienter, som i den grad har brug for hjælp til et bedre liv, så vil jeg blive super glad, og det tror jeg, vi kan med den her aftale. Og så det, jeg gør, det er, at jeg tager sådan en indgangsnål her, sætter den bare på, og så trykker jeg. Så giver det et lille prik i fingeren. Med en årlig udgift på diabetesbehandling på 3 milliarder kroner alene i Region Hovedstaden, satser projektet på, at selv små forbedringer kan føre til store besparelser og bedre behandling. Og så siger den 5,3, og det er det, den må være. Den må være op til 6 her, her på det her tidspunkt af dagen. Det, der holder mig op, ikke, det er, jo mere jeg motionerer og spiser ordentligt og passer min medicin, jo længere kan jeg skyde det her ud i fremtiden. Det er det. Og det gør man hver dag.